tips nummer 2, eller version 2. Som I kan se, så er den så meget sne lige nu, som der var sidste gang. Og så kan man spørge sig selv, er der så brug for smøring? Og det er der i at få se. Så det kommer jeg ind på lidt senere der. Men først, så er Karina, hun er kommet med. Karina, kan du lige komme og hilse på med? Hej hej. Nå, der så vi måske lige en lille finger der. Men vi er kommet her til Poul og Kirstens hytte. Og der er skønt her, solen den skinner. Sådan lidt oversky indimellem der, men vi har fået hejst flagene, både det danske og det norske. Jeg kan ikke huske, hvad der skal være øverst og hvad der skal være nederst der, men jeg tænkte, ydmyge som vi er, så lader vi det norske være det øverste flag. Den her gang i hvert fald. Vi skulle ud og vandre, Karina og mig, og vi har det gode gamle kort her, og det viser sig så, at der er nogle røde streger og nogle blå streger. De røde streger, de er ikke særlig velegnede til at vandre efter om sommeren. De er altså bedst, når der er sne. Mens de blå, de er i og for sig sådan set bedre at have med at gøre om sommeren. Jeg nøler lidt med, fordi at der er nogle steder, hvor jeg tænker, det er måske bedre egnet om vinteren. Der er lagt sådan nogle grader rundt omkring, som skulle forestille, så man kommer sikkert over moserne. Jeg synes, der var flere moser derude, end der var brædder til, og det var ikke altid brædderne, de lå sådan, så det så særlig, eller virkelig særlig sikkert, sådan set. Men vi lagde hårdt ud, synes vi, fordi vi skulle først rundt omkring Syvsøen, som det hedder. Og der vi ligesom, det gik jo fint op over Rømmeåsen på grusvej der, og vi havde en fin kilometertid. Og vi kom ud over det der stykke lidt moser, og noget der søen til lige i hjørnet for Rømmeåsen. Og så tænkte jeg, vi kan da også lige smutte op på Sollefjelle. Og det gik sgu også, vi var kommet afsted i de lange bauser der, og jamen, godt op på Sollefjelle, og vi kom over noget, jeg tror det hedder, her står der Mostfjelle, jeg ved ikke, hvad det betyder, men vi kom her for noget ned til noget, der hedder Gudbrandsstjernet. Og det passede fint med, at vi lige kunne skifte start med bogs dernede, og tage nogle billeder. Og det var sådan set, jeg har prøvet lidt med noget film, for at se, om det er godt. Og det kan man altid diskutere, hvor godt det egentlig er. På vejen, der mødte vi det kom sådan et stykke, altså vi var ude og lede efter de her orienteringsposter. Jeg synes godt, det var noget træls noget at sige det. Vi kan nok se dem ude for stien af, men vi synes sådan rigtig, vi har lyst til at gå ind til de poster der. Og så kan man selvfølgelig mene om os, hvad man har lyst til at mene. Men vi mødte nogle af de her nogen, der stod i en mos. Jeg kan huske tilbage for nogle år siden, vi var oppe i Rauland. Der mødte vi en norsk nordmand fra Oslo-kanten. Han var taget helt til Rauland for at komme ned og så se de her nogen her myrul, kaldte han dem. Og pænt de var der, og det var helt unikt, nærmest et 8. verdensvidunder, vi har med at gøre her. Og jeg synes også, det er pænt, når de står og svejer i vinden der. Nogle af de snakker lige frem med sig. Og fint det var, han har ret ham nordmanden fra Oslo der, at det var noget ganske særligt der. Jeg synes, de minder lidt om kærul. Gør den det, Karina? Jo. Jo, ja. Men fint det var det, og vi kom nogenlunde tørsko ned. De gode fjeldstøvler med Gore-Tex, de holdt vandet ud. Man skal bare passe på, at der kommer vand ovenfra og så ind i støvlerne der. Så dagen efter, og det var sådan, at vi startede, vi kom tirsdag aften, og så var vi ude og gå onsdag. Og det vil sige torsdag, så skal vi så afsted igen. Men der valgte vi faktisk at gøre noget helt andet. Vi tog bilen, og så kørte vi ellers op over Birkebeinervejen. Og der lagde vi mærke til, at nogle af de norske grusveje, de er faktisk meget bedre at køre på end asfaltvejen heroppe. Der er noget med nogle frostsprængninger i asfaltvejen. Og vi lurer noget på, fordi de var fine, og de var jævne, og man kan mærke, de klister godt, de grusveje her. Altså, det var brugt godt sammen. Og vi undrer os, hvad er så egentlig, der gør, at de norske grusveje, de holder så godt, som de gør.
Og bemærksomhærdigt, det var jo sådan set, at det var specielt på de vestvendte skrænter, at de er gode. For lige snart vi kommer over på østsiden, så blev de dårlige. Og så kunne vi se, jamen der var masser af får på vestsiden. Det er nok noget med de her sætre, de har. Det er sådan op vestover, mens på østsiden, der er det nok for meget sne til hans sæter. Og der var der ingen får over. Og så lå forklaringen lige for, hvad er det, der binder de norske grusveje så godt sammen. Det ligger lige foran jer her. Velbekomme. YouTube-hugge. Og se, YouTube-hugge, det er spændende. Det er noget af det mest spændende, der findes. Nu må du, Karina, lige rette mig, hvis det er forkert, det jeg siger. Men det er sådan, at hvis man tager en sten, og så smiger ned i den her canyon, som det nærmest er, så kan man nå at bede halvdel af fadervor, inden man hører ekko fra, eller i hvert fald lyden fra stenen, den klasker imod bunden dernede. Og det er sikkert også rigtigt. Det norske fadervor i hvert fald er aldrig rigtig tænkt over, hvornår man når til halvdelen af fadervor. Men det lyder rigtigt i hvert fald. Nu var det sådan, at vi har ikke lyst til at smide noget sten dernede. Vi kunne se, at der havde været folk dernede på bunden i forvejen. For de har skrevet noget på russisk, tror jeg. Og så skal vi jo ikke stå og smide sten dernede, hvis der er nogle russere dernede. Eller nogle andre noget. Så vi smider ingen sten dernede. Men det siges, og det er så det er en af det mest spændende omkring YouTube-hugget. Eller YouTube-hugget, eller hvad det var. Det var, at der var 2 YouTuber heroppe. Og det er YouTuber, det er sådan nogle stuespøgelser, altså nærmest sådan en trolde, altså noget, men de er 20 gange så store som trolde. Og der er en, der hed Glomsdals YouTuber, og det var så den dag, vi var i. Og så var der Rendals YouTuber. Han boede så over i den anden dal derovre. Og de var han blev noget uvenner, de to her. Så Glomsdals YouTuber, han bestemte sig for, at nu han simpelthen tage vand fra Glomma, og så få det lidt over i Rendalen, og så få den oversvømmet. Så han kastede simpelthen en øks og skar et gevaldigt hul i fjellet imellem de 2 dale der. Men det var ikke stort nok, det hul her. Og så vendte han 100 år, og så tog han og smed en øks mere, og så blev hullet næsten omtrent dobbelt så stort, men der mangler stadigvæk lige et bitte stykke. Og så tog han så 100 år senere igen, så ville han flere og smide det sidste instrument i det samme. Jeg ved ikke, om det var samme sekund, men i hvert fald i rette tid, som man siger. Så havde Rendals YouTube, der vågnede han, og så han hørte, hvad planer der var over fra Glomsdals YouTube, så smed han en øks 100 kilometer fra det fjeld, han var på, så den ramte Glomsdals YouTube lige midt i panden. Og det er derfor, man over på den. Og i nakken. Ja. Det var ikke i panden, det var i nakken. Så Rendals YouTube, han smed hans øks, så den ramte Glomsdals YouTube lige midt i nakken, så han kom ihjel. Og det er derfor, man over på Rendals siden, der er der så sådan en masse store sten, og det mener man faktisk, det er der, at han er blevet begravet. Glomsdals YouTube. Se, det er spændende, det her. Og naboen her er kommet, her er ved at konkurrere derovre. Kom lige, og vi var oppe besøge en veninde til Karina oppe i Nordsæter, og så kørte vi ned til Lillehammer, og vi var nede ved Lysgårdbakkeren dernede, og se, der skal I se, der var der nogen, der hoppede for bakkeren, uden sne. Og de sagde faktisk, det kom helt ned fra Vikersund, de sagde faktisk, det var de bedste forhold til hop i Norge, det var her. Så sådan noget græs og sådan noget våd, er det godt? Ja, det var jo meget bedre end sne faktisk. Det var jeg sådan klar over, at det. Men prøv at se her billederne her, som de kommer flyvende, de her unge norske medaljehåb engang til et OL i fremtiden. Lillehammer, det er jo et OL-land. Er der mere, vi skal fortælle om den her tur, Karina? Jo, smøringen for hulen der. Smøringen. Hvad kan man bruge smøring til om sommeren? Det skal jeg vise jer. Fordi hvis nu I ser det her, min rygsæk her, den er 30 år gammel, vil jeg skyde på. Det er en Bergans Telemark-model. Den er så smart indrettet, at der er rum for neden, og så er der rum i toppen heroppe. Og så er der den gamle slags her, hvor der er en rigtig majs på, så man kan få luft med om ryggen der.
folk de siger, at det bliver helt nostalgisk, når de møder mig med den her. Men det er så, hvad det er. Det, der er et problem med den her, det er, når der kommer last på, så knirker den. Og det er ikke bare, det knirker. Det er her, i det lille stykke her, det knirker. Prøv at høre. Kan I høre? Så var jeg tænkt, her kommer Kjelds smørtips nummer 2. Fordi jeg skal bare have lidt af det Swix ekstra her, så er den hjemme. Og den får lige en bitte grat her. Hvor var noget problem, at det var henne, det var her. Og så tager man og putter smøring på, sådan der. Og så tager man lige og kører det ud indvendigt. Og lidt på den anden side herovre. Sådan der. Man behøver ikke at bruge kork bagefter. Det er nok, at det bare lige bliver små. Og det er jo ikke for at få godt fæste, at man bruger den her form for smøring til de her formål. Og så prøv så at høre her. Og jeg rykker til. Det virker. Det var Kjelds smørtips nummer 2. Velkommen til næste episode, der hedder smørtips nummer 3. Det virker sgu.